Scanway Tyrkiet-eksperten er gået konkurs. Det betyder for de mange tusind mennesker, at de ikke får den rejse, som de har købt, eller at de sidder ude i udlandet et sted uden rigtig at vide, hvad der skal ske. Vi talte med en i går, som sidder i Tyrkiet, nemlig Thomas Hjaltalin og hans familie. Thomas, han sagde sådan her. I morges, der begyndte det sådan at ulme lige så langsomt, hvordan og hvorledes, hvad der foregik. Vi fik ikke noget konkret at vide af guiderne, vi vidste intet. Og der var det så, at folk begyndte at undersøge og alle steder, og så lige pludselig gik det op for os, hvad der egentlig var ved at ske. Og hvad der skal ske, og hvad man gør i en sådan situation, skal vi prøve at blive en lille smule klogere nu, hvor jeg kan sige godmorgen og velkommen til Lars Tykjær, som er direktør i Danmarks Rejsebureauforening og også sidder med i Rejsegarantifonden. Allerførst, hvor mange mennesker er berørt af det her? Ja, vi ved, der er 1700 ude, som på den ene eller anden måde bliver berørt af det her. Og så har der selvfølgelig også været en hel masse, som skulle på ferie, som ikke kommer. Hvor mange der har vi ikke talt på endnu, men det er mere end de 1700 i hvert fald. Lars, hvorfor sker det her? Altså, vi har jo set rejsebureau krak før, og havde måske en forestilling om, at den tid var over. Ej, det tror jeg så ikke, vi skal regne med det er. Der kan jo altid, i alle brancher sker der jo den slags ting her. Konkurser er, jeg vil sige, de er uundgåelige på sin vis, men det er helt at slippe af ved dem, tror jeg ikke, vi gør. Vi har haft meget få i de sidste mange år, så du har ret i, at det går den rigtige vej. Men det sker simpelthen, fordi når man har som et stort rejsebureau her, et stort program, og så ikke får solgt helt det, som man regner med i slutningen af sæsonen. Folk nød den gode sommer herhjemme, valgte måske andre, der var rimelig stærk konkurrence nu, og så løber man ud for penge. Man har jo fået en masse penge til begyndelsen af året, hvor folk... De folk har betalt foråret. Ja, de betaler foråret, ikke? Og så pludselig, så løber pengene op, kassen bliver tom, og så kommer du hen her i det, man kan kalde sæsonen for konkurser, hvis det endelig skal være september, oktober, november. Og betyder det, at hvis man har købt en rejse hos nogle andre end Tyrkiet-eksperten, at man skal være urolig nu, fordi nej, at sæsonen er for rejsebureauet krak, at der er andre, der er på vej til at gå samme vej? Man kan sige det på en anden måde. Hvis det er sådan, at det var en sæson, så er den næsten overstået, fordi der er kommet den ene konkurs, der har været typisk på det her tidspunkt af de her årsager. Så på den måde så er det ikke sådan, at der kommer 30 mere i morgen og i overmorgen. Og jeg vil sige, specielt efterårsferien, hvor der jo faktisk er rigtig mange ude at rejse, Der vil de fleste også lige kunne trække den igennem der, og så måske gå konkurs bagefter. Men det er ikke nu, det er ikke noget, der sker hver anden øjeblik. Lars, du skal give os nogle gode råd til, hvad man faktisk gør i en sådan her situation. Men ja, først så skal vi lige tilbage til Thomas Hjaltalin i Tyrkiet, som videre sagde sådan her. Den største frygt er jo, at de kommer og siger, at vi skal forlade hotellet. Ikke? For eget vedkommende skulle jeg nok finde på et eller andet, men der er jo sikkert mange andre mennesker, der står i en situation med børn og alt muligt, som ikke har nogen redningsnet under sig til at redde en. Ikke? Og så står man på gaden i Tyskland. Vi har talt med Thomas Hjaltalin her til morgen. De er stadig ikke kommet hjem, og der er den der usikkerhed. Kan vi blive på hotellet for eksempel? Ja. Kan man det? Kan man regne med at blive på hotellet? Man kan regne med at blive på hotellet til fonden har sørget for hjemtransporten. Og det vil sige, nu ved jeg jo ikke, hvornår han skulle have været hjemme oprindeligt, og hvad de så konkret gør i hans sag. Men det er typisk sådan så, at man bliver på hotellet til, at man har fundet noget hjemtransport. Og det kan være i dag, og det kan være i morgen. Dem, der skulle hjem i går, kom jo faktisk også hjem til tiden. Men det spørgsmål om, hvis Thomas der skal være der resten af ugen, så tror jeg nok, han skal regne med, at han kommer hjem før tiden. Men hvor og hvornår det sker, det ved jeg simpelthen ikke nu. Hvem skal man kontakte? Hvis man kunne se TV2-nyhederne i går aftes, at Tyrkiet-ekspertens kontor holdt lukket. Ja. Og det kan være svært at komme i kontakt med et firma, som er gået konkurs. De lukker ned, og telefonerne er lukket. Hvem skal man ringe til? Jamen altså, nu har der været nogen igennem på Tyrkiet-ekspertens nummer i går, men det er også det er jo fonden, garantifonden, man skal kontakte i morgen i givet fald. Man skal finde sin faktura frem. Man skal selvfølgelig sikre sig, at man har købt et produkt, der er omfattet af den her garantiordning. For hvis man kun har købt en flybillet for eksempel, og ikke har købt en ekstra forsikring i den forbindelse, så er den ikke omfattet. Så det kommer lidt an på, hvordan man har købt. Så pakkerejserne, der hvor du køber med fly og hotel, er... Ja, de er dækket. Altid dækket. De er dækket, hvis man er medlem af garantifonden. Så hvis man kører på en hjemmeside på nettet, så er det ikke nødvendigvis nok, at den står på dansk. Der skal altså også være et lille mærke, hvor der står Rejsegarantifonden på, eller Danmarks Rejsebureauforening, eller Rejsearrangør i Danmark, en forening, der er bag. Så kan man regne ud, at det er en dansk virksomhed, som er omfattet. Men dem, der har købt af Tyrkiet-eksperten, de er dækket af Rejsegarantifonden? Ja. Når de har købt en pakkerejse. Yes. Når de har købt en pakkerejse. Ja. Hvis de har købt andre produkter, så kommer det lidt an på, hvad det er for nogle produkter, man har købt. Hvis man nu sidder dernede og er strandet på en destination og skal hjem og passe sit arbejde, for det er der rigtig mange, der skal på et vist tidspunkt. Yes. Må man så gå ud og købe en flybillet selv, og så få den refunderet hos jer bagefter? Det er den yderste konsekvens. Jeg vil sige, som udgangspunkt, så venter man på, at fonden kontakter. I det her tilfælde er det faktisk SOS International, som står for det, og de skal nok få fat i de kunder, der det drejer sig om. Og så følger man anvisningen derfra. Det kan så godt være i øvrigt i en ekstrem situation, at SOS siger, så køb din egen billet. Men udgangspunktet er, det er fonden, der står for hjemtransporten, og det er fonden, der sørger for, at du får en ny plads på en flyver. Det skal du ikke selv sørge for.
Du siger, at alle de 1700, som er strandet derude nu med Tyrkiet-eksperten, de er, der er lavet arrangementer for dem, ja, de kommer hjem alle, ja, sammen, ja, og man, inden for en overskuelig tid. Ja, præcis. Alle dem, der har købt en billet eller en pakkerejse og skal ud med Tyrkiet-eksperten, hvad gør de lige nu? Ja, altså hvis du har købt en pakkerejse, som vi lige har sagt, jamen så har du din faktura i hånden, så går du hen til garantifonden og siger, hvad har de penge tilbage, som jeg har betalt ind? Kan man få en erstatningsrejse i stedet for? Ja, det kan man faktisk ikke. Der er nogle gange, og nu ved jeg ikke, om der er kommet nogen på banen endnu, men der er jo nogle gange nogle andre byråer, der går ind og siger, hør her, hvis I har lyst til at komme afsted med os i stedet for med Tyrkiet-eksperten, så tager vi jeres faktura og giver den værdi, det var på den faktura, så du kan ligesom bruge den til at betale en ny rejse. Men der er ikke erstatningsrejse som sådan. Det er pengene igen som udgangspunkt. Lad os så sige, at jeg har købt en pakkerejse af Tyrkiet-eksperten. Den har jeg betalt 4.000 kroner for. Ja. Så er der et andet rejsebureau, der siger, at du kan komme med mig til Tyrkiet i stedet for, men den koster 5.500 kroner. Ja, så er det 1.500 mere, du skal betale. Så skal jeg betale de 1.500 mere. Så jeg får ikke en erstatningsrejse, en til en. Nej, desværre. Og det kan være svært i den her uge, ikke mindst fordi det er efterårsferie. Alt er udsolgt. Så der er sandsynligheden for, at du får en, der koster det samme, som det, du har betalt oprindeligt. Det er nok ret lille. Så du skal regne med at betale lidt ekstra. Og udbuddet af rejser, siger du, er ret begrænset nu, fordi det er efterårsferie. Altså, de er næsten taget afsted. De sidste tager afsted i dag, hvis de skal have en uge, ikke? Så kommer de hjem næste søndag. Så det er, jeg vil sige, hvis man kan finde noget til samme pris, så er jeg imponeret. Jeg tror nok, man skal regne med at betale lidt ekstra. Ja. Det lyder som om, at der venter et større oprydningsarbejde fra Rejsegarantifonden. Det gør der, desværre. Rejsebureauforening, som du er direktør for. Tusind tak for besøget, Lars. Tak for at komme.